I den følgende opgave skal I øve jer på at lave enkle sætninger, som I så kan bruge til at tale med hinanden. Det lyder enkelt, det er enkelt, men man skal øve sig, så I skal prøve det selv. Vi lader lige drengen skyde bolden afsted, og så lad os danne nogle sætninger, som kunne passe til drengens spil. Der Junge trainiert oft. Han træner ofte. Der Junge spielt schlecht. Drengen spiller dårligt. Vi lader lige drengen selv lave nogle sætninger nu. Oma. Oma er hunkøn, så det er die Oma. Die Oma tanzt. Schnell. Ja, die Oma tanzt schnell. Bedstemoren danser hurtigt. Die Oma tanzt schlecht. Bedstemoren danser dårligt. Langsam. Die Oma tanzt langsam. Hun danser meget langsomt. Die Oma tanzt gut. Bedstemoren danser godt. Prøv selv nu. Det er ret enkelt. Det er lige til, men øv jer. Og prøv bare at lave mange forskellige sætninger. Prøv det nu. Der Vater trainiert langsam. Faderen træner langsomt. Die Mutter singt gut. Moren synger godt. Das Mädchen arbeitet schnell. Pigen arbejder hurtigt. Der Mann arbeitet gern. Manden arbejder gerne. Die Schwester tanzt langsam. Søsteren danser langsomt. Onkel hört schlecht. Onkel hører dårligt.